Ekstrem udmattelse. Kontrolleret kaos. Et udsagn fra instruktørerne bag filmen om, at lige så glade de var for resultatet, hvis de skulle lave film på den her måde hver gang, så ville de simpelthen ikke kunne overleve det. Det er simpelthen den her film, Aladdin, det drejer sig om. Aladdin, som udkom i 1992. Meget interessant og lidt turbulent historie. Den var nemlig virkelig en anderledes udgave, da den startede med de første udkast. Det skal vi dykke lidt ned i her i den her udgave af Bag om filmen, som altså handler om Aladdin. Du har aldrig haft en ven, aldrig haft en ven, du har aldrig haft en ven, aldrig haft en ven, du har aldrig haft en ven som mig. Ideen til Aladdin kommer egentlig fra Howard Ashman. Howard Ashman dannede kreativt kunstnerisk par med Alan Menken, og de blev bragt ind til Disney lige før Den Lille Havfrue. De kom fra Broadway, fra teateret. Og efter de havde skrevet teksterne og sangene til Den Lille Havfrue, så var det også dem, der stod bag Skønheden og Udyret. Og næste film var så baseret på en idé, Howard Ashman havde om at lave Aladdin. Den tanke, han havde, var en langt yngre Aladdin end ham, det endte med at blive. Det var en dreng på en 12, 13, 14 år. Og der lå en lille skitse, som de to instruktører blev præsenteret for. De to instruktører var John Musker og Ron Clements, som er, hvad kan man sige, veteraner inden for animation. De kom lige fra Den Lille Havfrue, og de blev faktisk tilbudt at være med på Skønheden og Udyret, men de følte sig lidt trætte og ville egentlig godt lige stå over. Og næste projekt, de blev spurgt om, var så Aladdin. Da de havde læst, forlægget, som Ashman havde skrevet, så var deres kommentar, at de syntes, at Genie, ånden, var rigtig animationsskuff. Forstået på den måde, at her havde vi en figur, som man nærmest ikke kunne lave med den teknik, man havde dengang i det, der hedder live action. Ellers kunne man godt spille Aladdin med levende mennesker og levende skuespillere, men lige præcis ånden tiltalte dem. De sagde, her er der virkelig noget, som vil fungere fantastisk med animation. I starten af 1991 er de så vidt, at de kan vise det første udkast, og det skal vises for deres chef, Jeffrey Katzenberg. De viser filmen, og efter den er færdig, er der lidt stille. Og så siger Jeffrey Katzenberg, well, that was a lot of film. Altså, ja, det var godt nok meget film. Og så forlader han lokalet, og de sidder lidt forvirret tilbage og er lidt i tvivl om, hvad betød det? Kunne han lide det, eller? Og de går hjem og tænker over det hele, og har vist en søvnløs nat, før de næste dag ringer til Jeffrey Katzenbergs assistent og siger, har han sagt noget til dig? Og han siger så assistenten, ja, han hader det, jeg har lavet. Han synes faktisk, I skal starte forfra. Og det er rimelig chokerende, fordi der skal være premiere om halvandet år, og hvis de skal starte forfra, kan de så nå det? De ved, at om 2-3 måneder, så kommer alle animatorerne fra Skønheden og Udyret, så er de færdige med den film. Så skal de arbejde på Aladdin. Og lige nu har de ikke nogen film, de kan arbejde på. De bruger 8 dage på ikke at lave filmen om og starte forfra, men at omstrukturere den. Bytte rundt på scener og få nye idéer. Og da de præsenterer det for Jeffrey Katzenberg, så siger han, okay, nu ser det bedre ud. Lad os fortsætte. Og på den måde kommer de så i gang. Men de er stadigvæk langt fra målet. Aladdin er jo et eventyr, der stammer fra den eventyrsamling, der hedder 1001 nats eventyr. Det er nogle eventyr, der er indsamlet omkring 1000 før Kristus, og som udkom første gang på fransk i 1704. Der er mange forskelle fra det oprindelige eventyr og så til Disneys Aladdin. For eksempel er der ikke noget flyvende tæppe med i det gamle eventyr. Aladdins mor spiller en stor rolle. Endelig er der så også det i det originale eventyr, at lamperen er lamperen og egentlig ikke har en ambition om at være andet end det. Hvor det jo er meget vigtigt i Disneys Aladdin, at lamperen
også har et ønske, nemlig et ønske om frihed, et ønske om at være fri. Og der kan man jo tydeligt se måske en forskel på, hvad er det, der sker, når Disney går i gang med at tage et eventyr og omforme det, så det passer til amerikanske eller vestlige værdier, hvor frihed jo er en meget vigtig ting hver eneste dag i vores liv. Nu kom der to nye manuskriptforfattere på. Ted Elliott og Terry Rossio hed de. De kiggede på den første udgave af Aladdin, hvor Aladdin var en dreng på en 12, 13, 14 år, og filmen handlede meget om hans forhold til hans mor. Samtidig var der den tanke, at ligesom i det originale Aladdin-eventyr, så havde Genie et utal af ønsker, det vil sige, at Aladdin kunne blive ved med at ønske alt muligt. Sådan var den oprindelige historie. Og det var nogle af de ting, de slog ned på med det samme, sagde, vi må nok have moren ud for at gøre historien mere i den retning, vi kunne tænke os, den skulle være. Og så lader Genie, altså lampeånden, spille en større rolle. Og så må vi også indføre den regel, at man kun har tre ønsker. For hvis Aladdin kan blive ved med at ønske, så får filmen ikke den stramhed, som vi er ude efter. De følte sig lidt som sådan nogen, der kom og skulle, hvad kan man sige, myrde nogle idéer, men det var nu som det, der var nødvendigt, hvis de skulle kunne skrive en ny udgave. Så det fik de lov til, og på den måde begyndte den nye Aladdin, kan man sige, at dukke op. Jeffrey Katzenberg var også ind over, han sagde, jamen jeg kan da sagtens forstå, at Aladdin er glad for Jasmine. Det er jo Julia Roberts. Men den Aladdin, I har i her i den tidlige udgave, han er jo alt for ung. Det er jo Michael J. Fox, I har gående der. Det skal være mere, mere ligesom Tom Cruise. Sådan så jeg forstår, at Jasmine også falder for ham. Og det gjorde så, at de begyndte at tegne Aladdin ældre. Og han fik, måske også hvis man kigger her, en lille smule Tom Cruise over sig. Og på den måde blev balancen mere rigtig. Aladdin og Jasmine. Den originale skuespiller, der lægger stemmen til Aladdin, det var en barneskuespiller. Han var en 15 år, da han startede med at indspille. Han hedder Scott Wanker. Og han fortæller, hvordan han var til casting på rollen. Og det gik meget godt. Og så sagde de til ham, kan du synge? Og så sagde han, fordi han havde hørt, man skal sige ja til det hele. Du må ikke sige nej til noget. Så han sagde, ja, det kan jeg godt. Og så gav de ham nogle noder og noget musik og spillede noget, han skulle synge. Og så blev det jo afsløret, at han for det første ikke kunne læse noder, og for det andet, han havde ikke en tone i livet. Så han tænkte, okay, der røg den rolle. Men de synes hans talestemme var så fin, så de valgte den løsning, der hedder at finde en sanger til at klare sangen i filmen. Og det samme gjorde de faktisk med Jasmine. Hvis man ser den danske dubbing, så er det vores danske Aladdin, Søren Launbjerg, der også synger. Og så bare på grund af et brød. Men vi har også en anden til at synge en dialogstemme på Jasmine. Og sådan er det tit i Disney-film. Det er i hvert fald ofte sådan, at man har sangere til sangene, og man har skuespillere til at klare dialogen. Men selvfølgelig skal stemmerne jo minde om hinanden, så man ikke tænker, hov, nu blev det en helt anden stemme. Men det er sådan med vores talestemme og vores sangstemme, at de faktisk er lidt forskellige. Nu sidder jeg her og taler, men hvis jeg synger, så kan jeg lyde sådan. Og det er jo en forskel. Så på den måde kan man slippe afsted med meget. Men det skulle være unge mennesker, og det var det. Jeg tror, hende, der sang, hun fortæller, hun var 21 år på det tidspunkt. Hun kom lige fra Miss Saigon, og som hun siger, da jeg indspillede sangen, så var det vidunderligt. Hele orkestret sad der, og jeg forestillede mig, at jeg fløj på det her tæppe. Man kan se på nogle optagelser, hvor de indspillede, at hun står nærmest med lukkede øjne. Og samtidig stod de i studiet sådan, så de kunne se hinanden og have øjenkontakt, altså den mandlige sanger og den kvindelige sanger. Men Scott Wanker fortæller ellers, at han jo kan se, at tegningerne pludselig bliver ældre og ældre. Det passer så med, at han selv bliver ældre. Men han kan også mærke på instruktøren, at han skal, i stedet for at være en dreng, skal han pludselig mere være en ung mand. Og han løser opgaven fremragende, og han siger, når jeg ser klip fra filmen i dag, så kan jeg se, at de også har filmet mig, mens jeg stod og sagde replikkerne, fordi mange af de bevægelser, jeg lavede, kan jeg bare se, er kommet med i filmen.
Figuren Jasmine får stemme af Linda Larkin, en ung amerikansk skuespillerinde, og hun var meget, meget glad for rollen. Hun var meget glad for, at hun skulle give et bud på en stærk og handlekraftig kvinde. Der er også en lidt sjov historie omkring, hvordan Jasmine ser ud, fordi animatoren, der skulle animere Jasmine, kom lige fra at have lavet Belle i Skønheden og Udyret. Han havde faktisk også stået for den lille havfru Ariel, og han var helt klar på, at nu skulle han finde noget andet end de to figurer. Og så blev han inspireret af et ungdomsbillede af sin lille søster, som han havde i sin tegnebog. Med udgangspunkt i hende begyndte han at tegne figuren, og hans chefer sagde, ja, ja, det er så fint det der. Og han fortæller, hvordan flere på studiet sådan så tegningen og sagde, wow, hende kunne jeg godt tænke mig at møde, eller er hun gift? Så hun fortæller så søsteren, da hun var på besøg, så havde hun den mærkelige oplevelse, at mange på studiet, når hun bare gik forbi dem, sagde, hello Jasmine, hi Jasmine. Hun vidste jo slet ikke på en måde, at hun på den måde næsten kunne genkendes. Og en lille fin krølle på halen, da det var Halloween, og filmen udkom, så lavede hun et kostyme til sine børn, hvor de var nogle af figurerne fra filmen, og så lavede hun det her kostyme til sig selv som Jasmine, og tog et billede af det. Og når man ser det billede, så tænker man, det er Jasmine i levende live. Hun ligner hende rigtig meget. En anden lille detalje ved den danske dubbing, det var figuren Abu, som en amerikaner, der hedder Frank Welker, han lægger stemmen til. Han kan lave alle mulige lyde. Han fortæller, at lige siden han var en lille dreng, der har han gået og hygget sig med at lave lyde. Han fandt hurtigt ud af, at det kunne få hele klasseværelset til at grine. Så han bruger det tit, og det kan være alle mulige. Det kan være næserund, det kan være alt muligt. Han kan sige de mest utrolige ting. Og han blev hyret til at lave Abus lyde. Og så er der jo enkelte steder, hvor Abu lige siger noget, som man faktisk kan forstå. Og vi var lidt spændte på, om vi så i Danmark skulle finde en, der kunne matche hans stemme. Men vi fik at vide, at det skulle ske på en anden måde. Hvis vi indspillede de ord, som skulle siges på dansk, og vi fik selvfølgelig at vide lige præcis der og der og der og der, så ville Frank Welker gå i studiet over i USA og lytte på det danske, og selvfølgelig også alle mulige andre sprog, og så lave det til os med den rigtige stemme, altså hans, på vores sprog. En af de steder, man kan høre det, det er lige der, hvor Jasmine bliver fanget. Det er den store vagt. Han bliver overrasket over, at det er Jasmine, og siger, prinsessen! Og så dukker Abu op af en tønde, tror jeg, og siger på dansk, prinsessen? Prinsesse Jasmine! Prinsessen? Hvad laver de uden for paladset? Og sammen med en gadedreng? Det er Frank Welker, der taler dansk, fordi vi havde indspillet ordet på dansk til ham. Figuren, jeg sidder med her, er jo Genie. Og Genie er, som alt andet i filmen, inspireret af den meget bløde og kurvede stil, der ligger i faktisk i arabisk kalligrafi. Eric Goldberg hed animatoren, der skulle lave Genie. Og det var faktisk hans første opgave for Disney. Han havde lavet reklamefilm i London og blev altså kastet ud i den her opgave. Som han selv siger, noget af det, jeg lavede på reklamefilmene, passede egentlig til Genie, nemlig at man på 30 sekunders reklame skal fortælle rigtig mange ting. Og Genie fortæller jo også utrolig mange ting i løbet af meget kort tid. Så han følte sig egentlig godt klædt på til opgaven. Hans tanke var så at lade sig inspirere af en kunstner, han selv så meget op til, der hedder Al Hirschfeld. Og hernede kan man se en tegning af ham. En meget kendt kunstner, som altid tegnede figurerne sådan lidt kurvede, og alligevel kunne man tydeligt se, altså, hvem de forestillede. Det var inspirationen til Genie. Og instruktørerne, der skulle, hvad kan man sige, få figuren til at blive levende, de fortæller, at de lige fra starten tænkte Genie som, at han skulle have stemme og blive levende gjort af en stand-up-komiker. Og de havde faktisk også tænkt på Robin Williams. Det de så gjorde for at gøre Robin Williams interesseret i projektet, de fik lavet Eric Goldberg animerede noget af et show, som Robin Williams havde optrådt med, hvor han sådan lavede lidt forskellige stemmer. Så tegnede han Genie, og hver gang Genie så sagde noget med en anden stemme, så forvandlede figuren sig. But first, before we do the play, I'd like to talk about the very serious subject of schizophrenia. No, he doesn't. Shut up! Let him talk! Og det så Robin Williams, og på den baggrund sagde han, det der, det ser sjovt ud, det vil jeg gerne lave. Da vi så i Danmark skulle finde en, der kunne klare den her opgave, så
var det Preben Christensen, der kom ind i vores tanker. Jeg tror, det var Kirsten Saaby fra Disney Character Voices, der foreslog Preben og kontaktede ham. Da han så de første klip, blev han glad, fordi han synes, det var en spændende opgave. Men han blev også lidt nervøs, fordi han synes godt nok, Robin Williams fyrede den af, og det gjorde han jo virkelig også. 10.000 år kan give en sådan et hold i nakken. Det er lige hængende. Wow! Ej, hvor er det skønt at være ude igen. Faktisk er det dejligt at være tilbage, mine damer og herrer. Dags, hvor er du fra? Hvad hedder du? Det var en stor opgave, men når man ser resultatet i dag, må man bare sige, at Preben løste jo opgaven til UG med kryds og slange, som man sagde i gamle dage. Faktisk har Robin Williams set noget af Prebens arbejde. Han fik mulighed for at se nogle forskellige versioner, og jeg ved, at Preben har en hilsen fra ham, hvor han skrev, good work. Makkerparet, skurkeparet, kunne man sige, Jafar og Jago, er et fantastisk makkerpar. Egentlig er de jo meget forskellige personligheder, men de har noget til fælles også. De føler sig begge to absolut ikke værdsat. Skuespilleren i originalversionen, der skulle lave stemmen til Jafar, fortæller, at han tænkte på Jafar som en dreng, som var blevet sendt på kostskole og havde lært at tale meget fint osv., men som inderst inden følte sig så dårligt behandlet, altså svigtet af sin familie osv. Så noget af den her ikke at blive værdsat, det der ild, der brænder i ham, kom derfra. Jago fik stemme af Gilbert Gottfried, som er en komiker, der er kendt for at råbe meget højt. This tiny little sea captain falls into the ocean. An enormous whale with a gigantic mouth rips his leg off. Da han blev interviewet om, hvordan han havde fundet på at være Jago, hvad han gjorde, så siger han, jeg gør ligesom Robert De Niro. Jeg har levet sammen med en papegøjefamilie i et halvt år. Jeg har siddet på en gren i regnskoven og prøvet at leve mig ind i rollen som Jago. Han er næsten umulig at få til bare at være alvorlig og fortælle. Han laver sjov hele tiden. Og de fortæller også, at han improviserede rigtig meget under indspilningerne. Skuespilleren, der laver Jafar, fortalte, at de havde nogle optagelser, hvor de var sammen. Og faktisk blev han inspireret til at blive være sådan tilbagetrukken og afdæmpet, fordi Gilbert Gottfried gav den så meget gas. Det var ligesom det, der var at gøre, det var at trække sig tilbage, så ikke de kom til at blive for ens. Og så er der den lille sjove krølle på halen, at i den oprindelige Aladdin-film, der var Jago tænkt som sådan en lidt british butler-type, der sådan var meget tør. Måske lidt som vi kender det fra Zazu i Løvernes Konge. Og det fandt man bare ud af, det fungerer ikke. Og så kom Gilbert Gottfried på banen, og pludselig var Jago levende. I den danske version, der blev det jo så Nis Bang Mikkelsen som Jafar med sin smukke, dybe og farlige røst. Og så blev det vidunderligt skøre, gakkede Torben Seller, der giver et bud på Jago, som man aldrig glemmer. Figuren Sultanen er jo en herlig figur, en absolut ældre stemme, lidt skrøbelig, lidt usikker og indimellem også sådan lidt barnlig. Det var ikke svært at komme til at tænke på Ove Sprogø som et bud på den danske stemme. Og Ove kom i studiet og lavede en fuldstændig fantastisk dubbing. Han var jo dubbing-veteran, men som han sagde, hver eneste gang han skal ind og finde en ny figur, er det altid spændende, om det lykkes. Og han fortæller, at det faktisk var figurens udseende og bevægelsesmønster, der inspirerede ham den her gang. Her er en kiks, poppedreng. Lille poppedreng. Vi kan ikke nå at se med alle de koncentrationer, om vi rammer munden. Vi kan prøve hele tiden. Så trøster de os med, at de kan bare rykke det lidt hit og her. Men det skal jo helst være sådan, det flyder. Og denne gang var det var selve tegningen, det der gav det sidste inspiration. Ove var en fornøjelse at have i studiet, arbejdede utrolig ydmygt med rollen og gav et fantastisk bud, som man kan glæde sig over at se i film. En af de ting, som de to amerikanske instruktører fortæller, var utrolig vigtigt for deres arbejde med filmen, det var, at alle figurerne i filmen havde et væld af følelser, og vel at mærke ægte følelser, således at man blev engageret i deres historie og havde lyst til at følge med i, hvad der skete. Det var jo så den store udfordring naturligvis, da vi skulle lave den danske version og fokusere på det også.
Og man må sige, når man ser den danske Aladdin i dag, så er det en meget vellykket dubbing, et rigtig godt cast, som til fulde lever op til det amerikanske forbillede. Den danske version blev der også valgt som en af de bedste dubbinger i verden. God aften og velkommen til en ny Bogart. Aladdin er den største tegnefilmsucces nogensinde. Den danske versionering er i øvrigt fremragende, og den står Lars Thiesgaard for, og de danske stemmer er blandt andre Preben Christensens, Søren Launbjergs, Lili Sveinssons og Ove Sprogøs og Nis Bank Mikkelsens. Disney Pictures har udnævnt den danske version til at være den bedste blandt 28 lande, og det er ganske imponerende. Selvom det altså var tumultarisk, og de var meget pressede på tiden, så lykkedes det at lave en film, der når man ser den, virker legende let og meget sådan overskudsagtig. Og som instruktørerne siger, det er jo også sådan, det skal være. Men hvis jeg nogensinde skulle lave en film i det tempo, vi lavede Aladdin på, og i den form for kontrolleret kaos, så tror jeg ikke, jeg ville kunne holde til det. Det kan man jo kun glæde sig over, at selvom det så kaotisk og turbulent ud, så endte vi med at få et tegnefilms mesterværk ud af det. Vi er ved at være nået til vejs ende. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I lyttede med. Og Aladdin var jo en af de ønsker, der var allerflest på, og derfor har vi så lavet det her i dag. Men hvis der nu er andre ønsker, så behøver I ikke at gnide på lampen, så kan I bare skrive her nedenunder. Og hvis I kan lide og gerne vil høre mere om andre film, så kan I subscribe, som det hedder, og blive abonnent på kanalen. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, bum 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 bum